Hej YouTube. Goddag YouTube. Hej Josh. Hej Perjan. Hvordan går det? Det går godt. Hvad med dig, Josh? Det går meget godt. Fesen. Det går højt. Ved du hvad vi skal nu, Josh? Jeg skal... Vi skal til at optage en video. Skal vi det? Det tror jeg. Ej, der døde jeg det også. For helvede kører den intro hurtigt! Hej igen. Hunden kører. Hvad? Den er på min dør. Ja, skal vi starte med det her? Nej. Ej, velkommen til Ask Sjavn i Black Ops den her gang. En match, jeg sidder og spiller lige nu, ja. Ej. Har jeg siddet og spillet. Så sad jeg og spillet i morgen. Jeg sad og spillet den i morges, da jeg skulle... lige inden jeg skulle på arbejde. Og så skete det. Så skete det. Så fik jeg den mat der. Men ja, vi skal i gang med så spørgsmål. Og så er der en, der skriver her. Bjørn, jeg havde en drøm, hvor jeg sad og spillede MB3, og så gjorde en dig del, der skrev, hvad så YouTube? Det skete ikke. Bjørn, vil du helst sutte dildis, eller blive kysset af Justin Bieber? Jeg vil hellere blive kysset af Justin Bieber. Han er hot. Ja, han er bare hot. Jeg kan skifte mit skin med den der brony slash My Little Pony. Okay. Den har jeg haft. Den har jeg haft. Har du set en nøgen hund, Josh? Ja, hvem har ikke det? Ja, det er også sjovt, fordi han skriver, har alle ikke set en nøgen hund? Jeg har set en nøgen. Er det... hvad tænker der er rundt? Please svare. Ja, okay, du er god. Hvem er din yndlings udlandske YouTuber? Gerne en top 10. Get. Bros. Den er nemlig svær. Den er svær for dig, var det også? Pjælpa. Kan du ikke sige det længere? How's it going, bros? My name is Pjælpa. Still got it. Yeah, still got it. Still got it. Hvad med dig? Nå ja, mine sorte børn. Ja. Jeg ved ikke, i top 10, så skal jeg sgu nok lave en video. Nu kan I se, der er en inde i matchen, der skriver Pink, learn to play, camper. Camper du? Nej. Jo, det gør jeg egentlig. Eller, jeg står bare og holder to steder. Oppe i den der gang der i... Den med toget. Kommer der mere Griefbuster, Josh? Kommer sikkert. Josh, Sophie fra GeboCraft siger, I er kærester. Hvem? Sophie fra GeboCraft. Ja, hvad er det min? Hun siger, I er kærester. Er vi kærester? Ja. Nej, jeg er fuld. Det står der. Det står, Sophie fra GeboCraft siger, I er kærester. Nå. Okay. Det er også rigtigt nok, så lad være med. Jeg har fået en kæreste. Trekant, ikke? Hej Pjerg, en kæmpe fan. Skal lige spørge, er det ikke Feed the Beast mod, den der brony pack? Jo, det er også det, jeg sagde. Altså, det var det. Nej, det tror jeg ikke på. Kan du ikke spille noget CSS med Dilly, hvor I troller folk? Det har jeg også gjort. Det har jeg gjort. Vi er edder over. Ja, hvor I snakker fint og elegant. Ja, yeah, ja. Yeah. Skal vi ikke lige tukle hottet her, så kan I lige se. Op på kortet, der jeg har fået indtil videre. Nu har jeg nemlig fået en Stealth Chopper, en Warthog og en Lodestar. Jamen, boy. Ja, yeah, ja. Yeah. Jeg skulle lige sige, at det var faktisk mig, der spillede det der gameplay. Ja, det var faktisk Josh. Hvad vil du gøre, hvis du sad på WC og var i gang med at læse et godt Anders And-blad, og der kom en motor mod dig? Motor mod dig. Ville du rende med lort og tisse i bukserne, eller læse siden færdig? Altså, man kan jo ikke rigtig skide i bukserne, skide og pisse i bukserne, fordi at du har bukserne af. Ja, du har bukserne af, så... Ellers går du fandme på toilet, mærkeligt. Ja, og jeg ved ikke, hvor tit det er, der kommer motor imod en, så... Har du ikke gjort det? Jo, det er faktisk.
Det er lidt træls nogle gange. Kan du score lidt ned for Minecraft? Er du en and? 4, 5, 6, 7. Hvor kender du Gexby Gaming og Benny One fra? Hvor kender du dem fra? Yes. 3, 4... Jeg kender dem fra... Jeg tror, jeg kender dem fra... Det var faktisk et godt spørgsmål. Vivo. Hvad skal jeg egentlig sige? Jeg kan sige... MLC. My Little Creeper. Jeg kender alle igennem My Little Creeper. Skype, tror jeg. Brød, Jess. Ja! Yeah! Eller hvad er det? Fransk brød eller rugbrød? Nej, bare brød. Lamborghini eller Ferrari? Lamborghini. Lamborghini? I like it. Ja, det tror jeg også. Så vil jeg skære hul i mit, mit tag med en eller anden sav eller noget. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Lamborghini? Ja, så har den soltag. Ligesom Bam Majera han gjorde. Er der en, der har gjort det? Og det har Bam Majera gjort frem for Jackass og Viva La Bam. Hvad hedder din kæreste? Hun hedder Sophie. Højre hånd. Højre. Dinky the dog. Dinky the dog. Dinky the dog approves. Var du på månen i går og synes, jeg så dig? Nå, ja. Ja, det var jeg. Hvorfor sagde du ikke hej? Mig og Josh var. 5 bøsser på stribe lige med One Direction. Dude, du er dårlig til at fortælle jokes. Jeg ved ikke, om det er mig, at han snakker til, fordi... Jeg fortæller ikke ret tit jokes i mine videoer. Så... Det er dit video af jokes. Så jokes on you, Josh. Fordi du er med i mine videoer. Fuck. Du har en cooked chicken, en kylling, som gik gennem noget lave og gik ud så død lige... Okay, det giver mening. Hvad? Jeg er forvirret. Ja, det er jeg også. Hvad var det? Jeg ved ikke. Forstod det ikke, Jas? Kan du lide wrestling? Der var et tidspunkt, så synes jeg, at Rey Mysterio var rigtig sej. Jeg kan også godt huske, at jeg er også rigtig tit, hvad hedder det? Set wrestling. Rey Mysterio. Yes. 619. Hey, booyaka, booyaka. 16-9, hey! Nå, nej. Hvad er din livret? Svensk pølseret. Fulde frø. Din mosefis. Der er en, der har set mit hus oppe i et træ. Har du været inde i Randers Regnskov? Det vil jeg næsten gætte på. Så blev min tekst her på... Pjavn vs. Ben. Der tror jeg helt sikkert, jeg vil vælge Pjavn. Helt absolut. Han er bare en skat. Ja, tak. Hvor langt gik du til skolen? 9. eller 10. Jeg er stadigvæk i 9. Josh går i 9. lige nu. Jeg går i 10. Jeg skal tage 10. næste år. Tager du også 10? Ja. Er du til mænd? Jeg tager medielinje. Er du til mænd? Ja, min hånd er en mand. Det synes jeg er rigtigt. Det er princippet rigtigt nu, jeg tænker. Jeg kan se hvor dit privilegie vil hen. Hvis det er, jeg kan sige det på den måde. Hov, nu vandt vi det også. Og hvis vi ser min score, så fik jeg en 41-10 score. Og 28 confirms og 3 denies. Det er mums. Hvad sagde det her? Fuck you. See you next time. Bitches.